Den her fredagsvideo her, det bliver en kort en af slagsen. Men den drejer sig lidt om strikkepinde. Fordi at her på det sidste, så har jeg prøvet en masse forskellige strikkepinde af. Og til den her video her, der nævner jeg ikke nogen mærker. Jeg nævner bare to specifikke ting, at du skal kigge på ved din rundpinde. Fordi jeg har nemlig fundet ud af, at lige nu der sidder jeg og strikker patent på to forskellige typer pinde. Og på den ene pind, der glider det bare fantastisk, og det er jo rundpind selvfølgelig. Og på den anden pind, der kan jeg simpelthen ikke få slæbt de der masker for wiren af og op på pinden. Og nu vil jeg lige vise, hvad det er, der gør, at det faktisk er så svært, og hvorfor det er så let på de andre. Pindene her, de er ikke helt lige tykke. Den, der er længst over her, den er lige et halvt nummer, og kun et halvt nummer mindre end den herovre. Men prøv nu lige at se. Herover der har den ligesom et langt stykke, og det her stykke her, hvor den ligesom går og bliver for smalt til bredere, det er langt, og den masken kan ligesom let nå at komme op på. Herover der kan du se, der ligner det bare sådan en lille kuglepen, og det her lille stykke herover, det gør altså, at ja, maskerne de har altså svært ved at komme op på pinden. Det her, det var jo et super hurtigt og fuldstændig håndholdt tip, men jeg håber, du kan bruge det alligevel.